Så er jeg tilbage igen med en, med en filmanmeldelse af Lego Movie. Altså, når, når man sådan ser på filmen, er filmen ret øh, stiv i, i det, kan man vel kalde det. De får det virkelig til at føle, at det er en slags le Lego-verden. Har ikke særlig meget bøjelige leder og sådan noget. Og ikke ligesom bare åndegål. Det, det så virker mere tegnagtigt. Men den her Lego-film, det, det, er ligesom... Altså, ligesom rigtig Lego bliver, bliver sat til livet. Filmen handler jo om en evil diktator, der vil have alting går efter manualen, og adskiller de forskellige Lego-verdener fra hinanden. Så er der også en forsamling af mesterbyggere, Og der har bygget deres egen særlige tale talenter. Man møder godt nok nogle figurer, der vi kan virke velkendt. Men som hele historien. Man går redde hele lækkeverdenen, så det de bliver forenet igen. Og så, videre, og, så videre, og så videre Men det der er nok. Det, det man net vil tænke på, det er nok helten. En ordinær, normal person ender det med at blive i den største helte i hele Lego-city. Men selvom filmen virker lidt stiv i det, er det faktisk en temmelig god historie om en, om en Lego-figur, der ikke har en eneste form for fantasi. Men man kan godt sige, at øh, filmen har fået en, u en lidt uventet drejning øh, til slut. Vi ved jo alle, hvordan øh, slutningen ender i, øh, i de fleste øh, film, øh, når helten står over mod den onde skurk. Men filmen har, har taget en uventet drejning. Men det har jeg ikke lød til at afsløre. Det må I altså selv finde ud af. Jeg vil sige, at jeg kan give filmen 4 ud af 5 stjerner. Det er egentlig en meget god i historie og nogle få overraskelser. Få overraskelser? Nej, jeg tror, jeg laver den om til masser af overraskelser. Men som jeg siger, ja, det er i hvert fald en temmelig god familiefilm, som der så både for voksne og for børn. Så det er en film, jeg godt kan jeg, sige, at den skal I bare se. Men så er der vel ikke mere at fortælle jer om den. Jeg vil helt ikke ødelægge overraskelserne. Så Jonas takker af, og vi ses til næste anmeldelse.